et blæs. Ja. Prøv du, Kaja. Du har en... Hvornår er det, man trækker i? Altså, jamen, jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor i det? Altså, hvad er det træk? Fil derfra. Men man kan jo ikke trække i. Hvad skal man det? Felix viser, hvordan man trækker i morgenblæseren. Hvad skal man så med det? Der trækker hyrer man. Så kan det være, der kommer noget. Var det rigtig højt sådan her? Øj! Er det rigtig højt? Ja, altså. Der er jo ikke noget, der er vigtigt eller forkert med sådan lang en. Nu kommer Ja, de bliver ved nu. Det bliver ved nu. Ej, der kom sovs ud dernede, Kaj. Det var ikke mit, det var nogle Det var for sjovt. gamle mænd. Prøv du, Felix. Så skal jeg også prøve. Jeg skal Og så lukker man savl ud hernede. Nu kommer det. Frederik har et lille klippeprogram, hvor hun bare klipper dig. Tak for i dag.